det er Tvisten. Vi laver, altså nu laver en ny video igen. Og jeg har fået hjælp fra efterskolen af. Vi kommer til at spille på kommer til at spille Battlefield 3. Og vi er nogle nybegyndere, så vi I kommer til at se, hvor dårlige vi er til at skyde folk. Det bliver ret sjovt at se på. Men ja, lad os komme i gang. Vi starter godt. Hvad siger du? Vi starter bare rigtig godt her. Er vi mod hinanden? Vi er sådan lidt mod hinanden, tror jeg. Ja, vi er mod hinanden. Hvor er han, vi har? Kan du lige vide? Åh, jeg har lige fået lidt sigte. Det er hun godt. Et lasersigte. Åh, nej. Har 0 liv, 0% liv. Woo! Har du det? Ja. Piss. Au. Ah, hvor du fik mig sådan lidt. Gjorde jeg det? Ja. Yeah. Var det dig? Lort. Ja, tak. My mission is complete. Not even my mission, my life. My life is totally complete now. What, man? Åh, oh, det var øvrigt dig. Ej, jeg var lige ved at få dig. Jeg var lige ved at få dig, sådan lige. Det er det der med, at knifen ikke rigtig gider virke. Nej, det gjorde han bare ikke. Røv. Røv på nøgler. Døde du? Ja. Den lige tager gas i en kanal, og så går han af den iPhone. Nå, det var ikke mig. Det var det ikke. Yes! Er det Mikael? Skal vi ikke mødes et sted, Bjarke? Bagfra. Bagfra mig? Fik to med kniv. Yes! Skal vi ikke mødes et sted, Bjarke? Skal vi lege? Var det dig, der dræbte mig? Nej. Skal vi mødes et sted, Bjarke? Kan vi godt. Hvor skal vi mødes? Okay, du ved, nede ved de der container herovre. Derovre. Yes! Nede ved havnen. Ja. Nede ved havnen. Altså nede, helt nede ved havnen. Ja. Jeg kommer. Jo. Fast må du komme til at vinde en fight helt meget. Ja. Er det dig? Au. Det var dig. Au. Blev blindet af din laser. Fuck. Der var virkelig mange der. Prøv. Var det dig? Det var okay. Nej. Jeg gemmer bare. Der var sådan 4 lige der. Inklusive dig. Okay, siger vi det. What the frick? Og vi kan lige mødes dernede igen, eller? Når du lige dør engang. Ja, jeg er død. Løbe rundt, det er det jeg kan. Og dø. Løbe og dø. Røv. Og nøgler. Og jeg kommer lige dernede nu. Jeg lå dernede nu. Jeg dør igen. Nej. Så kom lige derned. Jo. Jeg fik en kill sidst. 1-5. Nå, jeg er på vej med dem. Ah, der ligger en masse af mine hernede. Mine venner. Jo. Så du skal nok lige forbi dem først. Hvad sker der for, at jeg kan have en granat? Ah! Ja.
jeg så det godt, der var en eller anden lige der. Du løb bare direkte ud igen. Ja. Jeg skulle lige se ganske granat. Pis. Wow. Jo, oh, nej. Fuck, der var mange der. Sæt og ikke X, jeg skal trykke på. Ah, kill test. What? Hvordan kan den have kniven frem, hvis man skal forstå ikke? Oh, what the frick? What? Ej, så får han. Ej. Lorte RPG. Yes, jeg står til at vinde. Eller, vi får det godt. Ja, det må da ikke være meget. Nej, men vi så alligevel til at vinde. What? Ja tak. Lige hvad jeg havde brug for. Ah, røv, røv. Jeg tror bare, at det var mig, der fik det. Nej, jeg døde ikke. Nå, okay. Yes, jeg fik lige tre. Nej. Var det dig, jeg nakkede? Nej. Nakket, jeg har en no-skubbet lige ind. Nice. Au. Gange to. Au. Og det er virkelig nederen, det der. Og så er der en rulle med ryggen. Bare prøv. Der var to. Plus læg. Det er ikke alt for godt. Mikkel. Kom så. Kom nu frem. What the f- Åh, oh, der er en anden en, lol. Lol. Lille. Og kom da. Kom du fra? Så alle var over i den anden side, men der var jeg. Ej, det er noget. Let me kill.
Så. Ah, pis. Fik der alligevel nogen kæmpes. Bilen for han. Så er han død. Nej. Tror på, at jeg er på. Ej, hvor det lagger. For mig. GG, not well played. Fuck, den er jo vild, den her. Vi huggede lige en pistol fra en modstander. Nice. Den er jo pisse vild. Simpelthen det der, når kniven ikke virker. Det er nok godt det. Hvad for noget? Når kniven ikke virker. Ja. Den dør jeg godt mange gange på. Så shooter du bare. Ja tak. Det er så, du shooter. Jeg har lige fået to kills. Godt for dig. Det er jeg mega glad for. Hvor er du, Bjarke? Han kan godt bruge kniv, men det kan jeg ikke. Hvor er du henne? Jeg er død. Ej, hvor nederen. Må du være der nu? Ej, det er tamt, det der. Du er tamt. Hop og nøgler. I wanna find you and I will kill you. Nej. Jeg brugte lige, hvordan du så i skud på. Au, for fuck. I'm gonna find you, and I'm gonna kill you. Undskyld. Det var ikke noget. De er altid meget i den der side der. Altså den morsede side. Det var da dumt at stille mig op. Kører det altså ikke mig selv. Hvor var det, jeg ville det? Rush med håndpistol. Watch. Rush. Dance.
Wow. Så døde jeg igen jo. Åh, kan man godt være sådan level 94, 99. Kom bare. Hvad var Kroos i? Det ved jeg ikke. Hvad? Det ved jeg ikke. Det skal du jo vide sådan noget. Hvorfor skal jeg vide det? Det var ikke. For sjov. Nå. Jeg skulle med. Headshots. Au. Nu bliver vi skudt. Så der er det skud. Ej, gild! Jeg tror, den er noget sigtigt. Oh, ah! Jeg skulle lige se det her, Bjarke. Det er rimelig vildt. Oh. Nej! Hold nu op. Hvad vil du gøre ved det? Hold nu op! Hold nu op. Nu er det lige op. Nu. Først med at løbe på videre rundt. Wow. Jeg ved ikke om det er sådan, om jeg synes det er sådan særlig godt sigt det. Det går bare lidt godt det her. Au. Ew. Det sejler jo. Jeg er sejt. Hvad er nu værd? Jeg var over til den kran der. Hvor meget liv har han der i? Kill assist. What the frick? Så virk da! Det med kniv. Så er vi da udtaget kranen. Så skal jeg lige have reloadet. Okay. Tabt en. Tillykke med det. 15-26. Åh, røv. Hvad siger du? 15-26. Har du det? Ja. Du er så lykkelig, Bjarne. Så fedt. Og det er reflex. Jeg vil ikke den.
Ej, hvor er det dårligt. Røv og nøgler! Ja tak. Gotta take those enemy bitches down. Hell of a lick. We don't even need luck. We will all kill you. Oh shit. Ej, okay. Hvor var du henne? Døde du? Ja. Au. Hvor var du? Au. Hvad var det? Der er kun 6% liv tilbage. Where are you? Jeg er død. Where are you? I'll take you with my knife. Jeg vil lige se dig. Der var du. Der løb du hen. Men du løber jo væk fra mig, gerne. Kill. Jeg kan ikke løbe den vej, gerne. Ej, okay, man. Hvad sker der? Så dør du. Ej, hvad? Der er en noob sniper. Som ingen dræbte, men det er jo lige meget. Der er en noob sniper. Nå, er det? Skal vi mødes ned ved havnen igen, Bjarke, så skal vi lave skuespil. Jeg er helt oppe i kranen. Er du på kranen? Nej. Han er rundt på kranen. Vi kommer ned mod havnen. Og så laver vi skudkrig der, når vi du dør. Der er en fucking masse mine venner her. Hvad? Der er en masse mine venner her. Er det dig, Bjarke? Det er dig. Er det ikke? Jo, det er. Tror du, det er. Blev beskudt fra siden af. Det var ikke. Vi mødes nede ved havnen igen. Kan vi godt prøve. Hva? Kan vi godt prøve. Okay, fordi jeg blev skudt fra alle sider. Jeg blev også skudt fra alle sider. Nej, jeg er nede ved randen. Er ved havnen nu. Hvad kommer? Så du ikke dør. På min bedste. Bagfra. Døde du? Ja. Du er nu. Han er nede ved havnen. Ja, jeg døde lige nede ved havnen. Kan du lige have mange af dine venner? Vil du ikke få dem? Nej, det kan jeg ikke. Desværre. Du har nogle fans. Ved du hvad? Det er dine venner også. Super. Nøgler. Se, der skulle jeg stoppe op på
putte på. Okay, nede ved havnen, der er jeg nu, Bjerg. Det er jeg også, sådan. Ja, pas på, vi kommer bagfra, nej. Det er dejligt, der er Bjerg. Ja. Ja, det er. Du har rimelig mange af de venner der med. Nej. Lige pludselig. What? How you even? Stop sniping. Nå. Jeg er snart nødt til at lukke den ned. Oh, fuck. Så var du væk. Nej. Ej, øv. Jeg er nede ved ham. Jeg kommer ned til havnen, du... Jeg gør. Ja. Hvor er det? Ned ved broen, havnen. Nå, nu er det. Stod der faktisk næsten samme sted. Jeg var bare lige om på den anden side af broen. Ham havde jeg ikke set. Nå, sidste så er jeg nødt til at lukke. Sygt større. Er det sidste runde, eller hvad siger du? Ja, så bliver jeg nødt til at lukke. Okay. Han er mig killed. Det er meget hurtigt, så gør jeg ikke. Nå, det var det. Hvorfor støvende? Hey, jeg blev levet op. Gjorde du? Ja. Så spiller du bare videre. Ja, ja. Asshole, get away. Så kommer jeg lige præcis for sent til en knife'en. Nå. Døde du? Det er jeg. Du shooter. Customize. Hvad har jeg fået? Jeg er lige ved også nu. Nej, jeg tager lige en runde med. Så jeg lige ved lang tid er der. Der er alligevel lidt til runden. Slutter. Ja. Nå. Jeg siger tak fordi I så med. Det der er tvisten. Og runden slutter der. Nå, men tak fordi I så med. Husk som altid kommentere, rate og subscribe. Så ses vi igen næste gang.